Det er i dag onsdag den 5. februar 2014. Vi er ude på location her i Lafayette, cirka en god times kørsel fra hovedbyen af. Det her vi har planer om sammen med Shelf Energy at lave et redrill af en kilde, der hedder Powell, som har været i produktion, som vi kan se herovre. Så er der stadigvæk produktionsudstyr fra den tidligere kilde. Lige herovre til venstre er det faktisk planen, at vi skal bruge vores nye kilde. Der har tidligere været produktion herude, og det er det, man inden for branchen kalder for en POD-kilde. Det vil sige Proven Undeveloped, det vil sige, at der er lavet tests herude, som indikerer, at der er olie nede i formationerne, og der vil være flere potentielle pay zones, altså sandlag, hvor der kan produceres fra. Det udstyr, I ser herude nu, vil alle sammen blive fjernet, sådan at der kommer helt frisk heater treater system herude. Her på plateauet, som I kan se her, kommer der produktionstanke og vandtanker op. Og et stykke nede af den her vej, hvor I kan se, at vi har Shelf skiltet her, som har rettighederne herude. Hernede bagved har vi vores saltvandsinjektorkilde. Det vil sige, at det her er alt saltvandet fra produktionen, vi går ned i, sådan at vi ikke skal bruge penge på at få hentet vandet med lastbil herude, da vi er et stykke inde i skov, og terrænet er lidt utilgængeligt. Samtidig med, at det også vil svare projektet mange penge i en lang løb. Jeg tager lige en runde mere, så de kan se området. Som sagt, alt det gamle udstyr, som der står herude nu, bliver fjernet. Kompressor og hele området kommer til at se fuldstændig identisk ud med de kilder, som I kender fra Morris 2 og Morris 4 og BP1-kilden. Det vil sige, at der bliver lagt sten ud, så det bliver nemt for lastbilerne at komme ind og hente olien i fremtiden. Vi laver en separat video herudefra, hvor Tom han vil forklare lidt omkring Powell-kilden og alle de spændende elementer, som kilden indeholder. Og den vil de kunne se være placeret lige nedenunder den her video her. Tak skal I have.